Jeg kan lige skal sige det med det samme. Det her, det bliver en insane episode af Kongerne af Premier League. Og hvorfor? Ja, det kan I finde ud af lige om lidt. Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Grunden til det, mine damer og herrer, er simpelthen fordi, som I kan se på skærmen her, vi plejer at spille 4 kampe i episode. Jeg tror nogenlunde, jeg prøver at holde mig til det de sidste sådan, ja, der er faktisk ikke særlig mange episoder tilbage. Der er måske sådan faktisk ikke, der kan jeg faktisk ikke nogen episode tilbage. Måske vi skulle prøve at gå ned til 3. Hvor hvis vi holder til 3 kampe, det er fuldstændig ligegyldigt. Fordi faktum er, vi skal spille 2 kvartfinaler mod Bayern. Og vi skal spille en kamp mod Liverpool i ligaen. Det er stjernehold, vi skal møde stjernespillere. Og det kommer også til at blive super, super afgørende for resten af karrieremåden her. Så lad os bare komme i gang og få sat en holdopstilling. Og holdopstilling, den har vi her. Vi stiller selvfølgelig op med absolut stærkeste holdopstilling. Lige på nær målmand, hvor det er Kepa, fordi det er cupkamp. Ellers så har vi Reece James, Koulibaly, Kimpembe, Chilwell nede i forsvaret, Kovacic, Kanté, Havertz på midtbanen, og Dembélé, Ronaldo og Sterling op foran, og vi kan se deres hold også. Det er altså bare stjernespiller over det hele. Der mangler selvfølgelig lige en Leveren op foran, men ellers ud over det, så er det altså bare vanvittigt hold fra, ja, både fra keeper og helt op til angrebet fra Bayern München. Så det her kan godt blande blive en rigtig, rigtig tricky kamp. Ja, hvorfor ikke Kanté? Det er en god mulighed, det her. Oh my god! Nej, en start! Oh my fucking god, en start, det her det ville have været. Til Havertz, kæmpe chance. Kæmpe chance. Og hvordan han ikke rammer ud på den der. Det er mig en kæmpe gåde. Jeg må ikke få igen. Jeg må ikke få den igennem der til Sar. Come on. Godt indlæg der. Den skal væk. Den skal væk. Okay. Ah, den må jeg ikke få igennem. Han må ikke få den. Oh my fucking god. Nej. Hvor er det der et bullshit mål på alle mulige punkter. Altså først og fremmest, Mané, hvordan han kommer igennem ude på kanten der, det aner jeg slet ikke. For han dækker ham fuldstændig af. Fair nok, han får den igennem alligevel. Altså vi kan se det her. Han må jo ikke spille den igennem. Reece James står lige foran ham, og så rammer de stolpen og ind på Kepa. For eksempel. Man bliver træt. Man bliver bare så træt. Så, altså, det er faktisk sidste mulighed det her. Ronaldo, hvor er han fri, og hvad er det for en elendig bold han får? Han får den dog med alligevel. Oh, wow, fuck, jeg bliver irriteret. Jeg bliver seriøst så frustreret. Bro, gigantisk mulighed. Har den med Sterling. Jeg holder trækken ind, jeg vil sige, rimelig lang tid. Og så laver han den værste afring, jeg længe har set. Hold kæft, det er totalt så grin, at vi er bagud her. Bayern har haft et enkelt afslutning. Og så går den ind som et selvmål. Meanwhile også, vi forsøger. Havertz brænder på et vidunderligt frit mål. Kan ikke ramme målet fra 5 meter. Og Sterling kan ikke lægge en afring over 5 meter. Altså, det er frustrerende det her. Ja, der var ingen list, den der aflevering der. Stærk Kanté. Kom nu, mand. Så er der altså en god mulighed her. Kommer et løb dernede til Dembélé. Og der er altså fart. Det er godt nok Davis, der følger med ham, men han kan ikke følge med ham. Dembélé, kom nu, mand. Jeg troede lige, at han sparkede den over, bro. Jeg troede lige, at han sparkede den over. Jeg skulle lige til at gå ud med gode skidt der, fordi jeg kom faktisk til der at ligge en lille smule for meget kraft i. Man prøver, den sidder bare topbind. Det må man give ham. Endelig kommer vi, ikke foran, skulle jeg til at sige, men endelig får vi et mål her. Det er fuldt ud fortjent. Rigtig, rigtig godt kontra, vi kører her, og Dembélé smasker den op på overliggeren og ind. Og det er smukt. Og der er spillet 65 minutter, som vi kan se. Jeg vil gerne lige have bare lige lavet et eller andet om her, bare fordi why not. Så lad os køre en Mason Mount den her. Vi kan smide en gag på ud på, ja, vi kunne egentlig godt smide ham ud på venstre kanten, så lige bytte rundt på ham og Sterling, fordi den blev trods alt rimelig træt til det ud til. Og lige en Dumfries her måske. Zakaria kunne også sagtens komme ind i stedet for Kovacic, og så bliver det også det. Mount, han får den der. Ja, ved du hvad, den fætter den lige igennem. Lidt heldigt måske. Mount, det er et godt træk. Men kæft, det går langsomt. Hvad foregår der? Okay, Kanté, Zakaria, af alle spillere er ikke lige ham, du vil have til afslut der. Der kunne vi se, hvorfor. Afslutningen der. Kæpa, det så ikke sikkert ud. Det gjorde det i hvert fald ikke. Og det er efterhørende, jeg har sparket den. Bliver spillet kort.
vigtigt. Kom nu, man, Dumfries, så skal vi bare køre her. Ronaldo, jeg ved ikke hvad. Jo, ved du hvad, det fungerer. Oh my god, gigantisk mulighed det her. Ind i banen, lægger den af til Gakpo. Afslutning nu udefra, den går ind. Hvor er det vigtigt, jeg aner ikke hvordan det gik ind. Det lignede overhovedet ikke, den var på vejen. Der er der slet ikke nok fart, men vi tager det. To kontra, vi kører. Kører den perfekt igennem begge gange her også. Jeg skal lige sige, den der afdeling til Ronaldo, som vi lagde først, jeg aner ikke, hvordan det kunne lade sig gøre, fordi, altså, det var overhovedet ikke der parten hen, men for en gang skyld, så virker det faktisk, at I ikke ligger bolden der, hvor man gerne vil have, og det tager vi selvfølgelig. Jeg ved ikke, hvordan vi formår at komme igennem, heldigvis får vi den med Ronaldo, vi ser det lige her igen, bliver omringet her, jeg synes, vinklen bliver lidt for skarp, så jeg stopper op, spiller Gakpo, det er faktisk en god, altså, det er jo ikke en god skruemulighed, men det ligner bare, at bolden ikke får super meget fart på den, bliver heller ikke løftet særlig meget, men den ligger trods alt alligevel lige præcis yderligt nok til, at Nøjer ikke kan få hånden på, og vi kommer på 2-1 her. Vigtigt. Og vi skal da lige have en. Come on. Kan vi lige nå den sidste? Dommer, ikke flot af. Ikke flot af. Kom nu. Hvem har vi? En Gakpo måske. Ligger den videre til Ronaldo? Jeg prøvede i hvert fald. Og så bliver det vel bare fløjt af jer. Det gør det også. Men i dag må jeg have, vi vinder 2-1 her. Fantastisk også, fordi igen, det var så ufortjent, de kom på 1-0 Bayern. Ikke fordi vi havde mange chancer, men de skabte bare ingenting. Og vi gjorde det heller ikke resten af kampen. De havde natter i den der kamp Bayern. Faktisk meget skuffende et eller andet sted. Ikke at jeg klager selvfølgelig, men ja, overordnet set fuldt udfortjent. Og dejligt at se vores udskiftninger også lige giver på det her med Gakpo, der afgør kampen. Gakpo der igen bare, hvor har han været? Altså han har været serien signing næsten. Serien signing, han har været fuldstændig vanvittig fra start til slut. Eller fra start til slut, men altså indtil videre, og forhåbentlig også til slut, så ja, ærligt talt, jeg er bare super, super tilfreds med det her. Det er selvfølgelig ikke overstået endnu, der er stadigvæk, en returkamp, men det her, det er et fantastisk udgangspunkt. Og så er vi tilbage, vi har Liverpool som sagt i ligaen, og jeg vil for en god ordens skyld lige tage stillingen frem her, fordi det bliver så tæt nu. Vi har i hvert fald totalt rykket, rystet Liverpool og United af, de kan nærmest ikke engang matematisk nå det faktisk, og så har vi så, Spurs, som ligger lige stadigvæk, hvor det kunne måske lave et sent run, men de har stadig trods alt 8 point op til os, så der skal gå meget galt i hvert fald. Det er faktisk kun Manchester City, vi har tilbage som sådan den her helt store trussel til at tage, Premier League-trofæet. Så der skal altså 3 point på kontoen i samtlige de resterende 8 kampe, og det starter altså med Liverpool. Og således mine damer og herrer, vi har holdopstillingen her. Det hedder Mandy på kassen, Dumfries, Thiago Silva, Kimpembe og Chilwell nede i forsvaret. På midtbanen har vi altså Kanté, Zakaria og Mason Mount, så to spillere, der normalt ikke starter inden, der får lov til at prøve fra start her. Gakpo spillede sig altså tydeligvis i startopstillingen her efter sidste kamp, hvor han blev matchvinder, så han får lov til at starte ud på venstre kanten, og så kører vi at stempe lidt på højre kanten, som altid, og selvfølgelig Cristiano Ronaldo op foran. Come on. En god mulighed det her. Darwin Nunez kommer på. Vi kommer på tværs i første omgang i hvert fald, og i anden og tredje og nærmest 4. og 5. omgang, man. Hold da kæft. Okay, der er bare kæmpe mulighed til Liverpool her. Okay, fuck man. Det jeg ved ikke lige hvorfor, men de var så langt ud. Jeg kaldte ham godt nok ud, men han stod langt ud i forvejen åbenbart. Prøv at chip ham op. Ja, det er faktisk ret vildt, de ikke får mere ud af den der mulighed der. Det er godt lavet det her. Mason Mount afslutningen der. Det blev faktisk meget farligt. Jens Bak til os. Mason Mount. Ud at tage det. Ligger ikke sådan super, super godt. Vi har den her endnu. Det var egentlig til Mount i første omgang. Okay, vi har den her trods alt. Come on, hvem har det der? Kimpembe af alle spillere. Ja, lige præcis. Kimpembe af alle spillere. Det var en elendig afslutning. Kom nu. Skidt boldtab. Det er også lige i 45. minut. Og ja, overtiden faktisk endda. Dias her. Så må der snart gerne blive flot af, men det gør der også der. Okay, tak. Nu bliver første pause her 0-0, og god mulighed i begge ender. Klart de største chancer til Liverpool. Det er faktisk imponerende, at de ikke scorede på nogen af dem, de har haft indtil videre. Men jeg klager selvfølgelig ikke. Det er godt lavet. Godt spillet Liverpool, det her. God mulighed faktisk i den. Igen, der er vi nu næste. Ikke lige har fundet målstøvlerne frem i den her kamp her. Cristiano Ronaldo.
okay, det er faktisk en god mulighed. Ronaldo, ah, den skal jeg bare ramme målet på. Den skal man bare ramme målet på. Åh, det er godt spillet. Det er vanvittigt godt spillet. Mohamed Salah, ja, der er så god plads til ham her. Løber hele vejen ud, men de er nede i en... Ja, jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg skulle forestille, men heldigvis var der ikke mål. Vi skal dog have lavet nogle udskiftninger, fordi det kører ikke rigtig godt, det her. Og også fordi mange af mine spillere bare faktisk er virkelig trætte. Så lad os smide en Cucurella ind her. Vi kunne... Hvorfor har jeg taget Castillo? Jeg kom til at tage Castillo på bænken i stedet for Fofana. Det var meningen, det skulle være Fofana. Hvorfor fuck's ikke? Okay, der er ikke så meget at gøre ved det. vi må bare fortsætte. Hvad kunne man ellers gøre? Smide en Fekir ind måske i stedet for Mount. Og Aubameyang i stedet for Ronaldo. Og ja, Sterling. Måske i stedet for Gakpo. Vi kan også lige vente lidt med den sidste. Sådan, kom nu mand. Og Aubameyang. Og så er han løbet. Oh my god, en gigantisk mulighed. Hvis Aubameyang bare kunne finde ud af at lægge en bold, så havde Fekir været helt fri der. Nå, jeg ved godt. Så ved man, hvad klokken har slået. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Så ved man, hvad klokken har slået heldigvis, men de han tager den. Og så skal det være nu, hvis vi skal have en sidste, absolut sidste mulighed med herfra, så skal vi bare ikke miste bolden der. Fuck sake. Åh, hvor det er vigtigt, det der Kanté. Og spørgsmålet er så, om han fløjter af, når vi når op på midten. Det gør han simpelthen. Her 0-0 bliver det altså. Jeg vil sige, lige der til sidst, hvor Liverpool havde den der kæmpe mulighed der. Der sker bare det, der EA de altid gør. Det er ligesom, at de sådan lige skruer for tilmødgang. Jeg har nævnt det mange gange. Det gjorde de også der heldigvis, men de han tager den. Han stod faktisk en rigtig god kamp i dag, men de han tager jo sjovt nok alt det, han skal, kan man sige. Og ja, vi får nu udgjort her. Som udgangspunkt er 0-0 mod Liverpool ikke et dårligt resultat, men det er et dårligt resultat, når man tænker på, at vi kun ligger, hvad var det, 1 eller 2 point foran City, så de kan faktisk overhale os nu. Så det er lidt skidt, men alt i alt, så er det ikke, fordi jeg er super, super utilfreds, men man kan også godt se på statsene, og ja, også bare, som vi har set i løbet af højdepunkterne i kampen, altså... Det er bare Liverpool, der skubber den der kamp her. Men ja, vi skal bare videre, mine damer og herrer. Vi har altså en sejr i bagagen mod Bayern München, der skal forsvares hjem i den her kamp her. Så vi spiller kvartfinalen, det returopgøret hedder det, mod Bayern München. Og holdopstillingen bliver således. Selvfølgelig, som I ved, Kepa står altid på kassen i de her, i de her cupkampe. Og så kører vi altså med Reece James, Koulibaly, Fofana og Chilwell nede i forsvaret. Ikke nær til Fofana, der starter. Han har ikke spillet en kamp for os i 100 år. Det var meningen, at han skulle komme ind i kampen før, hvor jeg åbenbart havde taget fucking Castillo med på bænken. Ja, jeg ved ikke, hvordan jeg kunne lade gøre. Men Fofana er en mand, der ikke har fået meget spilletid, det skal siges. Størstedelen af spillerne på holdet er vanvittigt trætte. Altså, hvis man går ind og... Ja, I skal nærmest se det. Det er faktisk ret insane. Altså, du kan se, jeg gik bare ind og så bare, Thiago Silva var helt smadret. Altså, Zakaria er helt smadret. Kimpembe fuldstændig færdig. Gakpo er også... Ja, mangler lidt energi, så jeg har det sådan lidt, jeg er nødt til her simpelthen bare at skifte lidt rundt og håbe på, at det fungerer. Fofana er stadigvæk trods alt en decent spiller, og derfor køber jeg så også på midtdagen. Der er trods alt ikke nogen udskiftninger, det hedder altså Kanté, Kovacic og Havertz, og op foran heller ikke nogen udskiftninger, det er Sterling, Ronaldo og Dembélé. Men fint nok lige at få rokeret rundt her en lille smule. Det jeg tænker vi gør i den her kamp, det er altså, at vi spiller højdepunkter. God bold herude også til Mané. Takler ham i første omgang, og for some reason får vi den ikke rigtig med, åbenbart. Okay, bliver farligt det her måske? Afslutningen lignede, at Kepa tog den i hvert fald. Vi nåede ikke at få det helt tilfærdigt. Jeg går ud fra, at Kepa tog den, siden at der ikke skete mere. Okay, vi har en indlægsmulighed her til gengæld. Reece James. Spørgsmålet er, om man skulle spille den kort her til Havertz. Og så skal han så løbe igen, Reece James. Får den her, og så er der altså bare mulighed ind over der. Den ligger faktisk rigtig godt. Den lå faktisk super, super godt, men det er ikke den billet, der skal have de chancer der. Fortsætter altså presset her. Bayern München 32 minutter nu. Forland får den igen. Fofana står over for ham. Nedtagningen er heldigvis for os ikke særlig god. Og det er godt træk, det der, de tager til gengæld. Indlægget skal vi have væk. Får vi egentlig også... Jesus. Oh my god, de presser på. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at spille højdepunkter, hvor modstanderne har haft så mange chancer i første halvleg, bro. Den her gang, Kevin Folland løber til den. Kepa skal han ud og have fat i. Gør han også. Godt spil. Come on. Hvem har vi nede på kanten? Der kommer en Raheem Sterling. Lægger den ind til Havertz. Og jeg har prøvet afslutningen. Han får den her til gengæld. Har den endnu? Ind til Kovacic. Ind til Havertz. Og jeg kom til at trykke på den forkerte knap. Jeg kom til at trykke. Men hvorfor står der 120 minutter op i hjørnet? Hvorfor fanden står der 120 minutter op i hjørnet? Nå, anyways, vi er færdige. Jeg kom til at trykke R eller L til sidst.
så han chippede bolden i stedet for at trykke R1. That's my bad. Heldigvis har det ikke nogen betydning, fordi som sagt, vi vandt her. 2-1 får vi den i første kamp, hvor vi lykkedes altså simpelthen bare med, for det var ren og skær forsvaret, der vandt os kampen her. Hele vejen igennem var vi bundsolid og afvist enhver chance Bayern de skabte. Så ja, det er kedelig fodbold, det kan man sige, men en god gammeldags Mourinho park the bus. Det er Chelsea jo ikke nogen, hvad kan man sige, stranger overfor, så hey, altså, the game's the game. Og med det, mine damer og herrer, videre i Champions League. Premier League, hvordan ser det ud der? Ja, som sagt, vi fik jo kun et point mod Liverpool sidst, derfor har Manchester City faktisk overtaget føringen lige pænt til, hvilket altså det bliver ualmindeligt tæt det her. Men jeg vælger at lukke episoden her, simpelthen fordi vi kører tilbage på de her tre kampe episode, simpelthen bare fordi, så kan vi egentlig bare trække det ud og gøre det så spændende som overhovedet muligt, fordi som I kan se, jeg har altså, hvad hedder det, ja, jeg har sjovt nok været det, 4 Premier League kampe her i april, så har vi så Champions League semifinalen, PSG, okay, vi har returopgøret, og så er der så også 3 Premier League kampe i, i maj måned, og det er simpelthen fordi, hvis jeg skal køre det her, hvor jeg spiller nærmest sådan 4-5 kampe episode, eller sådan noget, som jeg nogle gange har gjort, så bliver det sådan, at jeg har sådan 2 episoder tilbage, og jeg føler bare gerne, at jeg vil trække billedet lidt ud. Også bare fordi, jeg er egentlig ikke klar på at afslutte den her serie endnu, så vi gør det sådan her på den måde, i stedet for at tage spændingen ud til det aller sidste, som vi faktisk lige kunne se her. Altså, vi har faktisk Manchester City direkte i en Premier League-kamp her. Den kamp kan måske afgøre titlen, så det bliver spændende, men ja, det bliver som sagt først i de fremtidige episoder her, for det var alt for det i den her episode, mine damer og herrer. Så jeg er anderledes, jeg kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi alle som er der sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.